Så er mine damer her, her kæmper. Og jeg skal pisse, ja. To voksne grænne fætter, der nu som hinanden. Ja. Hvad skal vi sige? Skal vi slippe? Ja, I slipper lidt. Okay, det var alt for god natmad. Ja, præcis. Og så, ja, modtaget.
god aften og velkommen til programmet God Natmad. Programmet, hvor vi giver dig tips til, hvilke smørbrødsmad du kan spise lige inden du skal sove. Og mine damer og herrer, er I ikke søde at give en stor hånd til Danmarks smørbrødsdronning Ida Davidsen? Tak. God aften. God aften. Du skal lære ned her. Ida, du er jo... hvor mange år har du været i smørbrødsbranchen? Næsten 50 år. Næsten 50 år, ja. Ida, i dag, der skal vi jo lave forskellige slags smørbrød. Ja. Og spørgsmålet er, hvad er den helt rigtige smørbrødsmad lige inden man skal sove? Det er en dyrlænsnatmad. Det er en dyrlænsnatmad. Ikke hvad mere bedre kan man få. Og hvad er der ingredienser? Jeg kan se, der er noget filet. Ja. Der er noget filet. Ja, præcis. Så er og skal rugbrød. Så vi starter med noget rugbrød, siger du? Ja, rugbrød med smør først. Ja, præcis. Nej, og det var altså rugbrød, der blev med. Og så med lidt smør. Ja. Og er det tandsmør, vi arbejder med? Er det tandsmør, Ida? Ja, er det, man bruger? Det er sådan. Eller? Den milde... Det er smør. Der blev sagt smør. Smør? Du skal... Og undskyld, jeg spørger, hvad laget af smør? Hvor tyk skal det være på en dyr? Bare lige sådan den gyldne middelvej. Fordi det er også vigtigt, at smøret ikke, er, det ikke smager for meget. Ja. Du skal gerne helt ud til kanterne. Ja, helt ud til kanterne. Ja, ja. Helt ud. Ja. Sådan. Ja. Og så kommer du lærpesteg på. Så er der lærpesteg. Nej, ikke starten. Det er for tidligt. Du skal have lærpesteg. Ja, vi skal have lærpesteg først. Super. Så og hvor tykket er landet? Sådan middel. Lidt fra. Men det der, nej, undskyld, der var jeg for hurtig med rugbrød. Så skal vi have salt. Nej. Så skal vi have sky. Sky. Så skal vi have sky på. Skyen står jo over til venstre. Og det var altså skyen. Det står jeg. Sådan. Ovenpå der. Ja. Indtil. Perfekt. Ja, det er nok. Og så skal vi have saltkød. Ida, jeg har et spørgsmål, mens vi lige tilbereder resten af maden. Fordi vi kan jo godt tale. Og tilberede samtidig. Spørgsmålet er... jeg har et problem. Ja, ja. Der er lige noget, der skal løses. Det sidder lidt i hjernen. Så skal det være perfekt. det er perfekt. I dag... man siger jo, at man ikke må bade en time efter, man har spist. Hvordan forholdet? Jeg tror, det er en gammel sprøjne. Ja, men hvordan forholder det sig med? Er der nogle regler om, at man må spise lige inden man går i seng? Ja, altså, det synes jeg. Det er pragtfuldt at spise lige inden man går i seng. Ja. Det sover man godt. Jeg tænker, der er også masser af ristet løg her. Og jeg tænker, der er ristet løg her. Men det går ikke. Du skal have saltkød til dyrlægen. Ja, skal vi ikke have sådan en snaps? Ja, tak skal du have, Ida. Var du sød. Ja, for da, vi skal lige have en dobbelt. Så det glæder mig til at smage. Er du klar, Ida? Ja. Præcis. Jamen, så lad os smage snapsen. Tak. Jo, op, skål. Okay, det smager helt fantastisk. Ida, udover en dyrlægens natmad, hvad vil du så kunne anbefale på en... Der vil jeg da tage en rosbif med remoulade derovre. Du vil tage en hvad? En rosbif? En rosbif med remoulade. Og en rosbif med der, præcis. Ja. Og tager vi den på hvidt brød, eller på... Også på rugbrød. På rugbrød, også på rugbrød. Ja, præcis. Tager vi den. Så op der, ja. Og salat vil du også tænke med. Skal vi have remoulade derovre? Hvad vil selv ske? Remoulade, det er herovre, ja, perfekt. Det er super. Tak, remoulade. Jamen. Åh, nej. Ja, de har da lige taget vi her. Ja, det er det niveau. Men Ida, jeg tænker, nu er det ikke klar. Så skal vi jo det. Det går fint. Det skal jeg ned med et ekstra snaps nu, der hver gang. Ja, der er smag på maden. Lad os da gøre det. Det er virkelig godt, det her. Men Ida, er der så mere at gøre for nu? Så nej, vi er færdige. Jeg tror, vi er færdige. Super. Ja. Så er vi...
Oh, wow. Det var flot. Så, mine damer og herrer, giv en stor hånd til Ida Davidsen. Kom videre. Kom og få en krammer. Ja. Mine damer og herrer, giv en stor hånd til vores dejlige orkester. Og med det, så vil jeg også godt bede om at give en kæmpe stor hånd til Nikolaj Likos. Vi ses på næste fredag. Tak for i aften.